Hej så, velkommen til den her video. Hej. Hej til YouTube, til den her velkommen. I dag skal vi lave en mega sjov challenge. Med flødeskum. Med flødeskum. Vi har flødeskum her. Og spørgsmålet er, at det går ud på at svare rigtigt og forkert på danske YouTubere. Så vi har 5 danske YouTubere. Vi må så ikke se. Så skal vi gætte alderen. Vi har så 5 danske YouTubere, og vi skal gætte alderen på dem. Så du starter. Og vi har noget papir her til at gøre det på. Oh shit, der er en lips. Daniel, min ven. Ja. Hvor gammel er Andreas Møller? Kender dem ikke, men jeg tror han er 16. Nej, det er forkert. Han er 23. Nej! Ja. Du må selv bestemme, hvor meget. Du må bare ikke komme alt for meget på, vel? Nej. Nej. Skulle det ikke så lidt? Du må gerne proppe mere. Okay, det må du selv om. Det er fint. Du sagde. Okay, Er du klar, jeg smasker det i hovedet på dig? Daniel. Jeg er klar. Så er det nu. Hvor er du grim. Nej! Jeg vil have spist det. Sean. Ja. Sean, min ven. Sean. Hvor gammel er Robin Kaja for Robin Samse? 20. Det er forkert. Han er 21. Nej. Sean, min ven. Nu får du hævn. Det vil jeg sige dig. Okay, det er fint. Klar? Ja. Seriøst? Ja, tror jeg. Kan du godt have hentet papir? Hej. Først når challengen er slut, så er det din tur. Ja. Okay. Ja. Vi er stadig meget tilbage. Folk, det var behageligt på en måde. Kom. Ja. Kom nu. Ja. Klar. Jeg skal lige... Hold det over det hele. Nej. Og se Aha. øjnene. Prøv at se øjnene ved dem, mand. Prøv at se der. Kom nu. Okay. Ej, nu skal der snakke ind. Daniel. Godt. Hvor gammel er Rasmus Brohave? Han er 18. Nej, det er forkert. Han er 17. Så Daniel. Pis. Ej, jeg er ikke bare lækker. Ikke mere. Er du klar? Sean, du er min ven. Hvad? Ja, jeg er klar. Nå! Det er ikke sjovt. Hold op, hvor bliver det her en lækker video. Det gør det. Okay, nu får jeg kraftet med hævn. Okay, hvor gammel er Alexander Husum? Han er 17. Nej, han er 19. Shit! Wow. Okay, mand. Okay, det er fint. Jeg er alligevel så dækket ind alligevel. Hvor? Er du klar? Ja. Det føles mærkeligt egentlig. Ja. Det er sjovt for ens hud, det her. Nej, ned med armene. 3, 2.
Jeg tror, du vil give mig en stor hævn. Ja. Lad os bruge det nye papir. Ja, det tror jeg også. Det her papir, det er skrald. Jeg kan ikke se noget. Ej, det er den sjoveste video, jeg nogensinde laver i YouTube, og det skal I prøve, at vide. Ja? Det skal I aldrig gøre derhjemme, det her. Don't try this at home. Okay, flødeskummen er klar. Kom nu, Sean. Her. Ja. Nå, men yes. Ej, jeg kan ikke tage mig selv seriøst. Eller walk. Ej, det Okay. er fedt. Hvor gammel er Johanne Kold til et eller andet? Johanne et eller andet, ikke? Okay, hun er 17. Nej, hun er 19 år gammel. Pis! Nej. Ej, min trøje. Skal jeg proppe det på for dig? Ja. Kom der. Ej, der kom noget ved siden af. Du skal ikke gøre det for mig, jeg skal give dig hævn. Nej, du skal ej. Jo, jeg skal. Nej. Nej, ikke mere. Slut. Nu er den snart tom. På grund af dig. Er du klar, Dalle? Ja. Farvel. Det er dejligt. Nej, det er ej. Jeg kan ikke engang trække vejret igen med det. Fanden gør du imod mig, mand? Hvad har du gjort imod mig? YouTube Nå. får også lidt. Det er dig. Der er stadig noget tilbage. Jeg vil selv gøre det. Okay, kom så. Det er dig. Okay, hvor jeg ikke... Ja. Okay, en smæring, jeg har. Men vi... Wow! Yes. Okay, Futte. Hvor gammel er han? Han er 20. Han er 27! Nej. Det lyder bare sådan en krut. Okay, jeg tror det er fint nu. Så der er ikke mere tilbage. Det her er den sidste YouTube. Den skal være speciel. Okay. Du skal langt over. Men gør det lige herfra, for jeg gider ikke ned over tøjet. Okay. Nej, du skal ikke give mig den over tøjet. Kom så. 3. 2. Ah! Hvordan slutter man den her video, når man er så... Okay, shit, mit tøj! For helvede! Ej, stop. Okay, tusind tak, fordi I så med på den her video. Der er så ikke mere tilbage. Det var sgu mega grineren. Det er den sjoveste challenge, jeg nogensinde har lavet. Prøv at se mig en gang. Er jeg ikke bare lækker? Vi skulle have brugt det med 2. Nå. Men det var alt for den gang. Det var også bare en lille kort video. Jeg kommer til at lave dem meget længere næste gang. Den er 9 minutter. Hvad så? Subscribe til vores egen kanal, der hedder The Chamboys. Jeg kan ikke se noget ud af det ene øje. Og abonner og like og alt det I nu kan. Så ses vi igen en anden gang. Hej. Vi ses, YouTube. Okay, mand. Okay, det er fint. Jeg er alligevel så dækket ind alligevel. Hvor? Er du klar? Ja. Det føles mærkeligt egentlig. Ja. Det er sjovt for ens hud, det her. Nej, ned med armene. 3, 2.
Jeg tror, du vil give mig en stor hævn. Ja. Lad os bruge det nye papir. Ja, det tror jeg også. Det her papir, det er skrald. Jeg kan ikke se noget. Ej, det er den sjoveste video, jeg nogensinde laver i YouTube, og det skal I prøve at vide. Ja? Det skal I aldrig gøre derhjemme, det her. Don't try this at home. Okay, flødeskummen er klar. Kom nu, Sean. Her. Ja. Nå, men yes. Ej, jeg kan ikke tage mig selv seriøst. Eller walk. Ej, det Okay. er fedt. Hvor gammel er Johanne Kold? Hej så, velkommen til den her video. Hej. Hej til YouTube, til den her velkommen. I dag skal vi lave en mega sjov challenge. Om med flødeskum. Med flødeskum. Vi har flødeskum her. Og spørgsmålet er, at det går ud på at svare rigtigt og forkert på danske YouTubere. Så vi har 5 danske YouTubere, vi må så ikke se. Så skal vi gætte alderen. Vi har så 5 danske YouTubere, og vi skal gætte alderen på dem. Så du starter, og vi har noget papir her til at gøre det på. Shit, der er en vips. Daniel, min ven. Ja. Hvor gammel er Andreas Møller? Kender ham ikke, men jeg tror han er 16. Nej, det er forkert. Han er 23. Nej! Ja. Du må selv bestemme, hvor meget. Det må bare ikke komme alt for meget på, vel? Nej. Nej. Skulle det ikke så lidt? Du må gerne proppe mere. Okay, det må du selv om. Det er fint. Du sagde. Okay, Er du klar, at jeg smasker det i hovedet på dig? Daniel. Jeg er klar. Så er det nu. Hvor er du grim. Nej! Jeg vil have spist det. Sean. Ja. Sean, min ven. Sean. Til et eller andet. Johanne et eller andet, ikke? Okay, hun er 17. Nej, hun er 19 år gammel. Pis! Nej. Ej, min trøje. Skal jeg proppe det på for dig? Ja. Kom der. Ej, der kom noget ved siden af. Du skal ikke gøre det for mig, jeg skal give dig hævn. Nej, du skal ej. Jo, jeg skal. Nej. Ikke mere. Slut. Nu er den snart tom. På grund af dig. Er du klar, Dalle? Ja. Farvel. Det er dejligt. Nej, det er ej. Jeg kan ikke engang trække vejret igen. Fanden gør du imod mig, mand? Hvad har du gjort imod mig? YouTube Nå. får også lidt. Det er dig. Der er stadig noget tilbage. Jeg vil selv gøre det. Okay, kom så. Det er dig. Ej, nu skal jeg også snakke ind. Daniel. Godt. Hvor gammel er Rasmus Brohave? Han er 18. Nej, det er forkert. Han er 17. Sådan. Pis. Ej, jeg er ikke bare lækker. Ikke mere. Er du klar? Sean, du er min ven. Hvad? Ja, jeg er klar. No! No! Det er ikke sjovt.
Hold op, hvor bliver det her en lækker video. Det gør det. Okay, nu får jeg kraftet med hævn. Okay, hvor gammel er Alexander Husum? Han er 17. Nej, han er 19. Shit! Wow. Hvor gammel er Robin Kaja for Robin Samse? 20. Det er forkert, han er 21. Nej. Sjov med hende, sjov med hende. Nu får du hævn. Det vil jeg sige dig. Okay, det er fint. Klar? Ja. Seriøst? Ja, tror jeg. Kan du gå ind og hente noget papir? Nej. Først når challengen er slut, eller challenge, så er det din tur. Ja. Okay. Ja. Vi er stadig meget tilbage. Folk det var behageligt på en måde. Kom. Kom nu. Ja. Klar. Jeg skal lige... Hold det over det hele. Nej. Og se øjnene. Prøv at se øjnene ved dem, mand. Prøv at se der. Kom nu. Okay. 7 minutter.